Ja. Dragten her, den havde bedre førlighed på landet, end den har i vandet. Den føles tungere og lidt mere mobilsom. Den holder mig stadig flydende efter et minut, og det er selvfølgelig fint. Jeg føler, der kommer mere vand ind her. Jeg trækker mig en lille smule ned omkring livet, men holder mit bryst godt og fri af vandet. Lukningerne føles ikke helt så effektive. Jeg kan mærke, at der både kommer vand ind og ud af dragten hele tiden, hvilket jeg tror vil gøre i for lang sigt, at den vil ikke holde mig så varm. Hætten føles ret stiv, og der sidder 2 strammere her, som sidder lige i ansigtet på mig, hvilket irriterer mig forfærdeligt. Men den holder mig flydende.